og madpakke. Hvordan helvede larm, mand? Det er i sig selv et rigtig godt spørgsmål, så mere sat os ind for at finde ud af. Og vi skal på skovtur, så vi skal have en god gammel dag med Almer med. Vi starter med at tage noget franskbrød. Her har vi noget. Et stykke råbrød. Vi ser hinanden. Det er skidt smart. Hvad kan I bedst lide? Sulte agurker? Det er vist i orden. 2 agurker til hver skive. Jeg gør det. Hvad med noget ketchup? Det kunne jeg godt tænke det. En chat på hver agurk. Sådan kan vi lide det. Og remoulade, det er sgu også i orden. Det er heller ikke ringe. Bare lige vise med. Det er rigtig kreativt. Hold chokolade. Det er også i orden. Det smager bare ikke så godt. Men det har en god eftersmag. Så vi knækker 2 styks. En halv på hver. Så kører det. Så skal vi selvfølgelig også noget af det saft her. Det er noget, der giver noget smag. Citronsaft. Det er så stærk igen. Så vi tager bare en dråbe af det fra hver skive. Det er en dråbe af det. Smør bakkedal. Det duer i hvert fald. Vi skal have en kniv. Så tager vi en lille smask smør. Det er også i orden. Så bare ud over det hele med den. Sådan. Hvad mangler vi? Jeg synes, vi mangler noget makrel. Makrel, det er en fisk, som lever i vand. Det er også noget dejligt noget. Så det skal vi også med på vores madpakke. Godt så. Den sidste ingrediens vi skal have, det er hamperyg. Det er fra et dyr, kan jeg godt tælle jer. Vi gør sådan her. Så vi når over 2. Så dem over 2. 2 på hver. Og så, dejligt som det ser ud, så klapper vi dem sammen. Så er vi klar til skovtur. Så er det tid til smagsprøve. Det er normalt dansk mellem, man finder på Google. Og det er vor mellem. Hvad tror I det er bedst? Jeg tror ikke klart det var en. Lad mig starte med at tage en smag på dem, man finder på Google. Den smager rigtig noget. Og ja, så skal jeg prøve at smage på varme mellem. Det tror jeg, der er noget, der duer det her. Den ser rigtig god ud.